Da jeg var omkring 20 år gammel, der husker jeg tydeligt, at på et tidspunkt, der ramte min bankkonto et beløb på 0 kroner. Jeg var på en ferie sammen med nogle kammerater kort tid efter, jeg havde afsluttet gymnasiet. Og her kan jeg huske, at på den sidste aften, vi havde der, jamen der havde jeg så få penge tilbage på min konto, at det rent faktisk gjorde et udfald for, hvad jeg rent faktisk kunne spise til aftensmad. Fordi det var altså rent faktisk de aller sidste kroner, som jeg så dengang kom til så at bruge af. Jeg er rigtig ked af, at jeg dengang ikke vidste de ting, jeg ved i dag, når det kommer til økonomi og særligt, når det kommer til investering i aktier. Til den her video, der skal vi altså se på 8 punkter, som jeg ville have ønsket, jeg vidste dengang jeg var 20 år. Altså noget erfaring, jeg har fået opbygget mig, og som har gjort, at jeg i dag har en rigtig sund økonomi. Jeg har rigtig mange penge investeret i aktier, og jeg investerer i aktiemarkedet hver måned, uden at have bekymringer for, hvordan min generelle økonomi rent faktisk ser ud. Så den her video, der kan du altså blive klogere på nogle af de her punkter, og jeg vil sætte rigtig stor pris på, at hvis du gider, og så lige klikke på like-knappen. Det hjælper altså min kanal her super meget. Jeg laver videoer hver eneste uge om økonomi og investering her på kanalen, så hvis du ikke gør det i forvejen, så klik også rigtig gerne på abonner-knappen, så kan du lettere følge med i fremtidig indhold. Hvis du kunne tænke dig en gratis investeringsplan, så har jeg et såkaldt referencelink til det, der hedder Nord Investment. Det kan du finde nede i beskrivelsen af videoen her. Ved blot at besvare et par få spørgsmål, så kan du altså få en skræddersyd investeringsplan til dig. Skriv også rigtig gerne ned i kommentarfeltet, hvis du har nogle tips og tricks, du synes, der kan være rigtig vigtigt, at især unge mennesker, jamen de ved, eller folk, der skal i gang med at investere, de ved, sådan at de altså kan få bedst mulig succes med på vejen i deres fremtid, når det kommer til økonomi og investering. Skriv rigtig gerne dit fif ned i kommentarfeltet. Det første punkt, det omhandler nok den her mere generelle tilgang, vi har til investering, hvis vi ikke har beskæftiget os med det før. Og det er det her med, at investering måske kan virke svært og uoverskueligt. Det er noget, jeg gerne vil slå fast til, at investering, jamen det er ikke noget, der er svært. Jeg kan godt huske dengang, at jeg var omkring de her 20, et par 20 år, og jeg sad på mit arbejde, og så i frokostpausen, så kunne man så se de her finansnyheder, hvor de læste op i forhold til, jamen, hvordan havde aktiemarkederne egentlig klaret sig i forhold til dagen forinden. Og dengang, der sad jeg og tænkte, at hold da op, det her, det er da godt nok besværligt, og hvor ville det være fedt, hvis man var en af dem, der rent faktisk forstod det her med investering, sådan så man kunne komme til at så tjene nogle penge på det. Og et af de største og mest oftest brugte argumenter, jeg hører i forhold til det her med, hvorfor folk ikke går i gang med at investere i aktier, det er det her argument, der hedder, hvis det er så let, hvorfor gør alle det så ikke? Og det her, det er jo nok et af de her helt essentielle problemer, der er i forhold til folks tilgang til investering, at man har den her opfattelse, fordi når alle andre ikke gør det, jamen så er det nok umuligt overhovedet at komme i gang, og så har man bare rigtig svært ved at forestille sig, at det kan være let, og det kan være decideret simpelt at komme i gang med, og så rent faktisk investere i aktier og komme til at tjene penge på aktier. Nu vel, måske for en 20-30 år siden, jamen der var det selvfølgelig ikke lige så let, som det er i dag med internettet og de ressourcer, vi har mulighed for online. Dertil kommer også, at i dag, når man så skal vælge at investere i forskellige investeringsprodukter, jamen så kan det gøres rigtig simpelt, blandt andet ved at investere i det, der hedder indeksfonde, hvor du blot ved at købe et enkelt værdipapir kan få aktier på tværs af rigtig mange virksomheder og på tværs af rigtig mange lande på én gang. Så det er altså super simpelt at så komme i gang med at investere, uden at man behøver så at sætte sig ned og så studere forskellige virksomheder, fordi du altså kan købe dig ind i det generelle marked. Og det bringer os videre til det næste punkt, som vi i virkeligheden kan relatere en lille smule til i forhold til det her. Og det er det, at flertallet har bare ikke ret. Jeg tror, en af de største årsager til, at folk generelt set har økonomiske problemer, jamen det er, at man simpelthen bare følger masserne og gør det, som alle andre gør. Rigtig mange undersøgelser viser, at sådan hovedparten, de lever efter det her fænomen, der hedder fra lønseddel til lønseddel. Altså man tjener lige nøjagtigt nok hver måned til, at det kan holde skruen i vandet, og man rent faktisk kan få betalt sine regninger. Og det er bare det her, som rigtig mange lever efter. Vi går i skole, vi får os et arbejde, vi får os et hus, vi får en bil, og alle de indtægter, vi har fra vores arbejde, det kommer til at svare nogenlunde til de udgifter, vi rent faktisk har, sådan så vi, når vi når sidst på måneden, jamen, så har vi 0 kroner. Det er også det, man betegner som det her hamsterhjul, hvor man bare løber rundt og rundt, og hvor man rent faktisk ikke kommer nogen vej. Jeg synes, det er rigtig trist, at man kan opleve folk, der måske har gået på arbejde i 40-50 år, og så når de kommer ud på den anden side og når pensionsalderen, så har de lige så mange penge på kontoen, som de havde, da de startede for 40-50 år siden, nemlig ingenting. Og det her, det er bare en af de her psykologiske effekter. Man har lavet undersøgelser, der viser det her, at vi er rigtig meget flokdyr, der har en tendens til bare at følge masserne og gøre det, som virker som den trygge løsning, så at sige, altså bare gøre det, som alle andre gør.
gør, og det er netop at lade være med at bekymre sig om sin økonomi, blot gå på arbejde, bruge alle sine penge, og så simpelthen bare leve i det her hamsterhjul, uden at bekymre sig om, hvad man egentlig kan gøre for at få styr på ens økonomi. Det næste punkt omhandler så, når du så rent faktisk skal i gang med at så investere, fordi det er rent faktisk lettere, end man måske lige går og tror. I gamle dage, før vi havde internettet, jamen så måden, hvorpå man ville investere i aktier, det ville ofte være, hvor man kiggede i avisen, så på de aktiekurser, der var for forskellige aktier, og så ringede man til sine bankmailer gennem sin bank, for så at få dem til at så købe nogle af de her aktier i ens navn. I dag der er det jo så heldigvis lidt mere overskueligt, når vi jo altså har internettet med os. Nogle af de måder, hvorpå du kan komme i gang med at investere i aktier, det er jo blandt andet via din egen bank. Her vil du i de fleste banker meget let kunne komme til at så oprette det, der hedder et aktiedepot, hvor du derefter kan indskyde penge fra dine bankkonto og så komme i gang med at så investere i aktier. Noget, som måske kan være endnu mere attraktivt, det er at bruge nogle af de her lidt mere uafhængige platforme, som for eksempel Nordnet og Saxo Bank. Her kan du også overføre direkte fra din bank hos en af de her to platforme. Og det, der er lidt fordelen ved at så gå udenom de her generelle banker, det er, at det oftest er billigere, når du handler via sådan noget som for eksempel Nordnet og Saxo Bank. Og det her, det er altså ikke noget, der kræver, at du har en finansiel uddannelse, eller du skal vide en hel masse. Du kan meget simpelt komme til at så oprette et depot, både inde hos Nordnet og også hos Saxo Bank. Men altså også hos din egen bank, hvis det altså er det, du går og så ønsker. Det næste punkt, det er måske også noget, som mange har lidt svært ved at forholde sig til. Det er det, at du ikke kan slå markedet. Det er i hvert fald rigtig svært. At slå markedet, det betyder, at man kan investere i nogle aktier, få et afkast, der er bedre end det gennemsnitlige aktiemarked. Det gennemsnitlige aktiemarked, det leverer omkring de her 10% gennemsnitligt om året. Og hvis du altså over tid kan slå det her aktiemarked, så kan du rent faktisk slå markedet. Der er bare rigtig mange undersøgelser, der viser, at det er noget, som langt de færreste har succes med. Og dem, der rent faktisk har det, jamen der kan man måske endda argumentere for, at det har mere noget at gøre med held, end det har med forstand. Man vurderer, at over 90% af professionelle investorer, de kan ikke slå det gennemsnitlige aktiemarked. Og når man ved det så mange gange, jamen, så vil den bedste løsning være så blot at investere i det gennemsnitlige aktiemarked, for eksempel via en bred indeksfond. Det er måske ikke lige så sjovt, når man måske har gået sådan og forestillet sig, at man gerne vil købe sig ind i Tesla og Novo Nordisk og en række andre virksomheder. Men når vi altså bare ser på de rent statistiske tal, jamen, så det her med at så prøve at så slå det gennemsnitlige aktiemarked, det er bare noget, man ikke rigtig kan. Og det her, det er måske i virkeligheden også med til at så ligesom lukke lidt op for, at det her med investering, jamen, det behøver jo ikke at være så svært, fordi du behøver jo ikke gå ind og så slå det gennemsnitlige marked, fordi det er bare alligevel noget, du ikke rent statistisk set kan få særlig meget succes med. Så selvom man sidder og ser de her finansnyheder om morgenen og sidder og tænker, hold op, det her det er svært, sådan noget kan vel jeg aldrig komme til at så finde ud af, jamen det behøver du slet ikke at spekulere så meget over, fordi du kan bare købe dig ind i de her brede fonde i stedet for, og så vil du alligevel stadigvæk få et bedre afkast end mange af dem, der sidder og spekulerer og sidder og fokuserer på de her daglige udsving, der er i kurserne. Det næste punkt, vi skal snakke om, det handler om matematik. Og her sidder man sikkert og tænker, åh nej, det gider jeg simpelthen ikke at høre om. Jeg har lært rigeligt af matematik i skolen. Men ja, et af de helt store problemer, når det kommer til matematik, det er, at vi lærer i skolen en masse regneregler, men vi lærer rent faktisk ikke, hvordan vi kan bruge de her regneregler ude i det virkelige liv. Og et af de allervigtigste regneregler, det synes jeg i hvert fald selv, jamen det er det, der omhandler renters rente. Og det her med renters rente, det er det, der betegner, hvad afkast kan generere af afkast, som så genererer endnu mere afkast, og så som gør, at den her snibboldseffekt ruller rigtig meget, så du i sidste ende, at du får mange flere penge ud af det, end du havde til at starte med. Og det her med renters renters effekt, det virker til, at det er noget, som rigtig mange mennesker ikke forstår og har svært ved sådan rent faktisk at forholde sig til. Jeg oplever i hvert fald selv, det kan være rigtig svært at forklare både til familie og venner, effekten af renters rente, og det virker lidt som om, at man har svært ved rent faktisk at tro på, at renters rente kan have den effekt, det rent faktisk har. Lad os prøve med et eksempel. Hvis vi ser på sådan aktiemarkedet, det ordnede aktiemarked, det er sådan historisk set leveret et gennemsnitligt årligt afkast på omkring en 10%, nogle gange sådan lidt lavere. Men hvis vi bare prøver at sætte det her tal sådan lidt konservativt, lad os sige til 8%. Og så hvis vi forestiller os, at vi investerer i det generelle aktiemarked 3.000 kroner om måneden, og så investerer over de næste 40 år til det her gennemsnitlige årlige afkast på 8%. Så løber din samlede formue i sidste ende op i næsten 10 millioner kroner. Altså det er de penge, der rent faktisk når at blive genereret på grund af den her effekt, som renters rentes har. Så kommer der selvfølgelig også sådan noget som nogle skatter. Men selve det her regnestykke i forhold til, hvad kan små beløb blive til over tid, når vi altså medregner, at det genererer det her afkast på 8% om året, jamen så viser det sig rent faktisk, at vi når til sidste ende, så er størstedelen af beløbet, det er rent afkast, og det man indledningsvis har indbetalt, altså de her 3.000 kroner om måneden, det er et forholdsvis lille beløb.
Det næste punkt har jeg valgt at kalde, en bankrådgiver er ikke til for dig. Og hvad jeg mener med det, jamen det er, at hvis du går ned for eksempel til din bankmand, du beder om et lån, du beder om hjælp med at få gjort mere ud af dine penge, du bliver om hjælp med og så investere dine penge, jamen så er det, som din bankmand sidder der for, jamen det er jo ikke for at hjælpe dig, det er for at så hjælpe banken med at tjene penge. Jeg synes, det er lidt utroligt, at bankrådgiver, de rent faktisk får lov til at så kalde sig selv bankrådgiver, fordi det der jo altså er deres primære fokus, det er at så sælge nogle produkter til deres kunder. Hvis du for eksempel tager en pose penge og så går ned til din bankmand og beder ham om at hjælpe dig med at investere de her penge, jamen så er det første, de vil anbefale til dig, jamen det er så køb dig ind i bankens puljer. Og de her puljer, det er en mængde af værdipapirer, som banken har sammensat, oftest en blanding af aktier og obligationer, hvor de foretager en masse udskiftninger undervejs, som altså gør, at der skal trækkes noget kurtage, og det gør altså også, at når vi ser på de årlige omkostninger i procent, så er de oftest rigtig høje, nogle gange på 2,5% op til 3%. Og det er altså noget, der betyder en forskel på hundredvis, nogle gange millioner af kroner, hvis man er altså en, der investerer sådan løbende hver måned for nogle 1.000 kroner for eksempel. Så det her med at så bare gå ned til sin bankmand og så bede dem om at investere sine penge for en, det er altså noget, der kommer til at koste en rigtig dyrt. Hvis vi også ser på sådan noget som finansøkonomuddannelsen, altså det er det, som mange af de her bankrådgivere har af uddannelsesbaggrund, jamen så er noget af det, der bliver lagt stor vægt på i den her uddannelse, jamen det er altså salg. Altså man skal lære at så sælge til ens kunder. Så i mine øjne, så er der altså i virkeligheden ikke særlig meget forskel på at gå ned til din bank, eller gå ned i Elgiganten eller Power, fordi det der jo altså er fokus for den enkelte, det er jo selvfølgelig at give kunden en god oplevelse, men det allervigtigste for dem, det er jo at sælge nogle produkter, så de rent faktisk kommer til at så tjene nogle penge. Og der er rigtig mange undersøgelser, der peger på, at selv professionelle investorer, de kan ikke engang slå det gennemsnitlige aktiemarked, som du altså kan få eksponering imod ved blot at så købe dig ind i en bred indeksfond for eksempel, og det er jo noget, du meget simpelt kan gøre selv. Når du går i gang med at investere, jamen så er det helt okay at så komme til at fejle. Det er måske noget af det, man godt kan være lidt nervøs for, især når man går ind og starter. Man har måske investeret sine første 1.000 kroner, 5.000 kroner måske, og så laver man en investering, og så går man ind og så taber penge på det. Det er her, hvor rigtig mange de bliver skræmt, og så rent faktisk stopper med at investere, fordi de ligesom vurderer, ej, det her det er jo nok ikke noget, jeg kan finde ud af, jeg må nok hellere lade være. Og så siger man altså potentielt farvel til rigtig mange penge over sigt. Jeg startede også ud med at så investere sådan lidt tilfældigt. Jeg købte nogle aktier, jeg lige havde hørt om i nyhederne, noget jeg havde hørt om inde på internettet. Og så købte jeg sådan lidt tilfældigt, så steg de lidt i værdi, og så blev jeg rigtig glad. Men så gik der nogle dage igen, og så tabte jeg flere penge, end jeg rent faktisk havde tjent her de foregående dage. Så min investeringskarriere, den startede ikke sådan ud særlig godt. Men dengang, der kan jeg da også huske, der blev jeg rigtig meget demotiveret, og så tænkte, ej, det her det er måske dumt. Jeg går bare og leger med mine penge. Det vil måske være bedre, hvis jeg bare har dem på en bankkonto, og så lader de professionelle, der ved noget om det her, så også beskæftige sig med investering. Lad være med at blive demotiveret, fordi I kommer til at fejle, især i starten. Lad selvfølgelig være med at så gå all in og investere hundredvis af 1.000 kroner i en eller anden enkeltaktie, eller i en eller anden kryptovaluta, eller hvad det nu end må være. Men at investere for nogle små penge, så måske også lære lidt. Det kan være meget sundt at så begå nogle af de her fejl, fordi man jo altså kommer til at lære af det, og det er jo i virkeligheden noget, der kan hjælpe en videre, når man altså kommer mere ind i den her investeringsverden. Det sidste punkt, det omhandler så de penge, du så meget gerne skulle komme til at så opnå, når du investerer i aktier. Men det er altså sådan, at du bliver altså ikke rig på investering i aktier på kort tid. Det er ikke noget, der bare lige tager et par år. Den her formue gennem investering, det er altså noget, der skal genereres på den lange bane. Det er nok også oftest en misforståelse, jeg ser folk, der skal i gang med at investere. Jamen, de tror, at sådan noget som investeringen, der kan man sætte lidt reference til sådan noget som casino, hvor man altså går ind og så spiller på en eller anden tal eller en farve, eller hvad det nu end må være, og så tjener man hurtigt nogle penge. Det er altså ikke det, investering handler om. Investering, her der skabes formue altså over tid. Og over tid, det betyder ikke 2, 4, 5 år. Over tid, det betyder altså i min optik 10, 20, 30, 40 år. Altså hvis vi er ude i det her, der hedder langsigtet investering, som altså er det, som langt de fleste vil anbefale, at man går ind og så gør, når man skal altså investere i aktiemarkedet. Så det vil jo så også sige, hvis man går i gang med at investere, og man så har tabt penge det første år, så skal man altså ikke nødvendigvis gå ind og panikke og så sælge ud. Fordi når vi altså ser historisk på det, er man langsigtet i aktiemarkedet, investerer man hvert år, investerer man over en lang årrække, og investerer man i det her brede aktiemarked, jamen så kommer man altså til at tjene rigtig mange penge på aktier. Det er i hvert fald sådan, som det har set ud historisk set, når vi altså kigger tilbage på det generelle aktiemarked. Har du nogle tips og tricks eller noget information, du gerne vil dele med os andre, som jeg ikke har nævnt her i videoen, så skriv rigtig gerne en kommentar nedenunder. Skriv også rigtig gerne, hvad du synes om den her slags videoer, om det er noget, du gerne vil se mere af i fremtiden. Har du ikke også allerede gjort det, smid rigtig gerne et like efter videoen her. Det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang. Kan I have det rigtig godt. Hej.